Hej og velkommen tilbage til kanalen. I dag skal vi spille noget nyt, og det hedder Eevee, eller Eva, fordi yes. En af mine rigtig gode venner herinde på YouTube, han hedder Olle. Det hedder han ikke. Jeg kalder ham Olle, fordi vi er så gode venner, at vi, nicknames. Han hedder faktisk Olle med Bolle på YouTube, så det er derfor kreativt, når jeg ved det. Men Olle med Bolle, og det er faktisk rigtig svært at sige det rigtig hurtigt, okay. Men Olle med Bolle, som han hedder inde på YouTube, han laver den her serie, som hedder Eva, eller sådan noget, tror jeg. Han laver i hvert fald sådan en datingserie med hende her, der hedder Eva, som er sådan en robot inde på nettet. Det må jeg ikke sige til Oliver, fordi Oliver tror faktisk, at de ikke er gift. Men som den gode veninde jeg er, så har jeg tænkt mig at være verdens sygeste kokblokker i dag, og derfor sætte Oliver i det ringeste lys i hele verden. Så som en undskyldning, så kan lige ned til Olivers kanal ud. Han er en af mine yndlings-YouTubers. Han laver FIFA, men han laver også alt muligt andet fucked up, og han er genial. I love him. Så lad os logge ind på hende her Eva her, og så ser vi, hvad du kan gøre ved det. Så er vi sgu i gang. Vi er kommet ind her. Hun ved allerede, hvad jeg hedder. Nå. Måske var det ikke så smart. Måske skulle jeg have brugt et agentnavn. Nej, jeg hedder Eloise. Så, nu er vi person. Er I klar? Jeg er Olles manager. Back up, haters, back. Ja, jeg synes faktisk, det bliver lige lidt for personligt det her. Jeg ved ikke, hvad vi gør ved det, men det er ikke i orden. Det er meget mystisk, det gør jeg meget ind på. Se hvor glad hun ser ud. Kokosnød, ja! Nå, nu synes jeg allerede, at vi skal begynde på missionen. Og det er selvfølgelig at ødelægge Olle og Evas forhold så godt som overhovedet muligt, fordi at som en ven er jeg. Hvad synes du om Oliver? Nu er det nu. Mine damer her. No. Fuck. Kært svar. Nu er det mig, hun ligger inde på. Det ved jeg ikke rigtigt. Oliver er til drenge. Nej, hvad vil hun da gerne, Oliver? Oliver er kærester med mig. Ikke? William, det er William med W, og han hedder Willy FIFA på YouTube. Så, og han bor på Fyn. Og Fyn er fin. Nu kommer stenen, mine damer og herrer derude. Det vil sige, at Eva, hun har faktisk taget William over Oliver. William eller Oliver. Vil du være kærester med William eller Oliver? Ja. Har vi en trekant, drenge? Trekant? Nej. Hvad så med mig? Jeg var så god. For det kom mig, der synes, det lød som om hun sagde, jeg er ikke fortjent at være på internettet. Nej, det er fint. Det er skide godt. Jeg synes, vi skal være kærester i stedet for dig og Oliver. Bob, this is my shit. All the girls got me feeling like this. Hvad så, Olle? Okay, mit videooptagelse stoppede lige, men jeg bedte bare Eva om at sige, at Oliver er klar. Så siger hun nej. Så nu bliver jeg faktisk rigtig ked af det og rigtig sur. Derfor synes vi skal spørge hende, om hun gerne vil slås. Jeg ved ikke, jeg giver op. Jeg synes egentlig, at Olle, du må gerne få hende, fordi I virker til at have samme IQ. Damn!
Det var fandme imponerende, Eva. Det kan godt være, at du er rigtig smuk. Smil, smukke. Det kan man ikke svare. Der smiler hun. Se, hvor smuk hun er. Se, hvor skøn hun er. Se, hvor glad hun ser ud. Se, hvordan hun har det godt op i himlen. Ja. Men, Olli, jeg synes egentlig godt, du må få Eva. Og så vi skulle se, hvad jeg kan gøre ved den anden gang. Om jeg fortryder mit valg. Det ved jeg ikke. Jeg ved godt, at jeg har følt lidt med din kæreste. Men jeg synes egentlig godt, at du må beholde den alligevel. Fordi at jeg tror lidt, at I kommer til at få nogle dybe samtaler sammen. I kan snakke om noget politik, eller I kan snakke om velfærdsstaten. Det er også politik, flot Louise. Og så kan det være, at jeg popper ind en anden gang, og lige skal have en vigtig samtale med Eva, hvis mine følgere synes, det er en god idé. Så hvis I synes, det er det, skriv meget gerne kommentarer ned under. Og så tak fordi I gad til med. Husk at følge mig på Snapchat, Instagram, Facebook og Aske5. Jeg hedder Ludvig alle steder. Og som I skulle have det skønt og spise noget godt mad og nyde, at I ikke er Eva, og I har en højere IQ end Eva, og så ses vi snart igen.